faktisk ret enkelt. Jeg søger en overskrift lige i hovedet af jer, og I åbner op for boksen og siger det første, der falder jeg ind. Smølfer, vi aldrig har hørt om. Ah, også smøl. Den gule smøl. Allergisk over for blå malingsmønt. Verdens mærkeligste souvenirs. Det kan. What the fuck? Et Eiffeltårn fra Ribe. Sfinksens næse. Jeg sagde, jeg var en souvenir, men han har beholdt meget for længe. Rokkestenen størrelse 1-1. Overraskende ting at finde i et kinderæg. Et kinderæg? Noget godt legetøj. Tjelle vej. Hvis vægge kunne tale. Jeg har fået lus. Ej, hvorfor har jeg fået Marianne Hjelved soveværelse for? Her i det hvide hus har vi et tavshedspligt. Det er ærgerligt, at det er en væg ind til et soveværelse, så vender jeg forkert. Hvordan man ikke slår op med sin kæreste. Knap så jomfru Anegade, ja. Ej, det er sjovt, fordi hun er sammen med mange.